1 milliard kroner over 10 år er det, der skal til for at gøre Vejleåparken til et tidsvarende byggeri. Jeg mødte formanden på bænken i Bjerggården. Kjeld Petersen, du er formand for AAB's afdeling 55. Ja. Og i hele Vejleåparken her nu, der skal der bruges mange penge. 1 milliard på 10 år, det er mange penge. Ja, det er, hvad der sådan, hvad boligforeningen i samarbejde med Landsbyggefonden er nået frem til. At hvis man laver en renovering for cirka 1 milliard, så vil bebyggelsen fremstå fuldstændig som ny og nyrenoveret. I den anledning har man bedt afdelingsbestyrelsen om at komme med idéer og ønsker, hvad vi kunne tænke os som beboere hernede at få lavet. Og det vi selvfølgelig prioriterer allerførst, det er det, der altid har været på tapetet, i hvert fald i de år, jeg har boet her, det er snart 13 år, det er vores vinduer. De er simpelthen så utætte, så det må være første prioritet. Så er vores tage begyndt at blive sådan lidt utætte, så der taler man også om at få udskiftet tagene. Samtidig er der taget nogle prøver af betonen. Beton kan jo ikke så godt lide at stå ude om natten, som mange ved. Så der taler man om at få inddækket sat en ny klimaskærm på. Og det må være absolut must. Det må være de tre største prioriteter. Derudover har afdelingsbestyrelsen så kommet med nogle idéer, og jeg vil lige fastslå, alt skal jo godkendes af beboerne først. Og det er sådan en plan, der vil blive fremlagt senere på året. Ja, det her er så nyt, ikke? Så tryksværten er næsten ikke tør endnu, vel? Nej, det er meget nyt. Man har arbejdet med planen gennem 2 år. I den forrige samling bestyrelse arbejdede man lidt med den også. Men det er først nu, det er eskaleret i og med, at Landsbyggefonden har givet delvis tilsagn om den her milliard til afdeling 55. Altså 1 milliard på 10 år, ja, det kan jeg jo hurtigt regne ud, at det er så 100 millioner om året, der skal bruges. Kan man næsten nå at bruge dem sådan i praksis? Nej, der er ingen tvivl om, at det skal rådgiverne og administrationen nok klare, men i afdelingsbestyrelsen bliver vi jo helt svimle, når vi hører de tal. Men vi ved jo, at det er en stor bebyggelse med 1740 lejemål, og ting, det koster penge i dag, så vi kan hurtigt nå derop af. Det er jo utrolig mange ting, der skal laves, og det er et stort areal, der skal gøres på, både ude og inde. Nu siger du selv, der er nogle ting, der er indlysende, som har været ønsket i mange år. Det er vinduerne blandt andet, og så er der isolering og så videre. Det er sådan de meget praktiske ting, men ligger der lidt visioner og lidt ønsker også? Altså, jeg kan da godt løfte sløret lidt for, hvad afdelingsbestyrelsen tror, beboerne kunne ønske sig. Vi kunne da godt ønske sig også nogle bedre køkkener og nogle mere fikse badeværelser, der var lidt mere vedligeholdelse som miljøvenlige at opholde sig i. Og det kan jo heller ikke nytte noget, man har det pænt indvendigt, hvis man ikke ser på noget smukt udvendigt. Så det kommer nok også lidt på tale, at vi godt vil have lavet lidt ved miljøet herude, så vi får det trygt. Vi lægger meget vægt på, at det bliver trygt og færdigt i bebyggelsen, og det er ikke bare beton og beton. 10 milliarder, eller 1 milliard. Ja, nu bliver det meget. 1 milliard. Ja. Der kommer jo garanteret ikke en mand forbi med en taske med så mange penge i. Hvordan skal sådan noget? Hvordan finansierer man det? Ja, hvordan finansierer man det? Det skal jo så gøres over de her 10 år. Vi håber jo så, altså der er jo kun 2 til at betale det. Det er dig og mig, som bor her, kan vi sige. Ikke? Og vi håber selvfølgelig på, at det skal selvfølgelig finansieres. Det håber vi ikke på, for det må være et must. At vi alle sammen skal have råd til at bo her. I og med, at man laver nogle forbedringer og laver noget renovering, så vil det også give nogle energibesparende ting, kroner, ikke? Og dem regner vi selvfølgelig med, at vi ind i huslejen også har nogle besparelser der, så det ikke bliver så dyrt. Vi skal alle sammen kunne bo her, og stadigvæk så er det beboerne, der skal godkende budgettet. Sådan er det. Nu spørger jeg sådan uvidende, hvad gør man i sådan en situation? Er det en bestyrelse, der vedtager det her, eller lægger man det ud til afstemning ved beboerne? Jamen altså, vi i bestyrelsen kan selvfølgelig ikke vedtage det, så er vi hurtigt færdige herude. Men vi kan komme med et oplæg til beboerne, og vi kan holde selvfølgelig et informationsmøde, hvor vi kan diskutere med beboerne om de ting, vi har fremlagt og lagt og argumentere, og se at få ideen solgt. Vi mener, at det vi vil fremlægge, det har vi selvfølgelig lyst til at være i og bo i, og derfor tror vi, da vi er beboernes repræsentanter, at det har beboerne selvfølgelig også lyst til. Der kan altid være nogle nuanceforskelle, og det er der ting, som vi skal diskutere. Det er jo kun sundt at få nogle andre input. Det er jo ikke sikkert, at vi er så kloge. Vel, der kan være nogle helt andre
smarte ting, som vi slet ikke har gennemtænkt rigtigt. Og sådan skal det også være. Det er demokratiet kommer ind. Hvornår hører beboerne noget for alvor om det her? Altså beboerne, de hører selvfølgelig lidt om det på vores beboermøde. I og med, at der ikke er noget som helst fastlagt endnu om, hvad der skal ske, så vil vi fortælle en smule om det i vores beretning på beboermødet. Og ellers så tror jeg bestemt ikke, vi kan blive færdige med sådan en færdig projekt, som vi kan fremlægge før en gang i efteråret. Det tror jeg ikke. Fordi det er et kæmpe arbejde, og vi skal møde med rådgiverne. Og vi kan jo ikke bare sige, at vi skal have det og det. Det skulle også gerne kunne lade sig gøre. Sådan er det.